Men det vi har her, det er klaret smør. Det vil sige, det er noget smør, hvor jeg har fjernet det mælk, der er i smøret. Så det her, det er rent fedt. Og jeg spiser 1-2 glas, altså nogle her om ugen. Det vil sige 1-2 kilo smør. Det er sådan set mit yndlingsbrændsel. Jeg putter det i kaffen om morgenen. Jeg putter det på mine dampede grøntsager til frokost. Så putter jeg det også på mine dampede grøntsager til aftensmad. Så skal vi have noget smør i. Kaffen i. Får vi lige smør til at smelte her på skeen. Og så sker der noget, når man blender kaffen. Sådan en symbiose. Den her kaffe, den smager meget fed. Den har sådan en tyk konsistens, lidt ligesom om at man drak fløde. Men så smager det også bare kaffe. Der ligger lidt smør og flyder på toppen af den, men enormt mættende. Bare en enkelt slurk er nok til, at jeg kan mærke, hvordan det mætter. Og så efter en hel kop, så er man bare godt kørende. Jeg har spist på den her måde igennem et år nu. Den allermest mærkbare virkning, det er, at mit humør er blevet bedre. Det jeg oplever, det er, at hvis du spiser meget smør, så finder du bare den vægt, du skal have. Og for mit vedkommende var det først at tabe mig lidt, og nu begynder jeg at tage lidt på igen. Så får det bare lov til at hygge her. Så min primære energikilde, smør, det er jo ikke det, man skal spise mest af. Det er faktisk sådan noget, der bliver frarådet. Altså selvfølgelig så skal det være noget ordentligt mad, du putter i munden, for at det gavner dig. Men det her smør, jeg spiser, det er fuld af vitaminer, og det er sundt, og derfor så gavner jeg af det. Men hvis jeg spiser noget usundt fedt, eller noget ikke-økologisk fedt, jamen, så vil jeg også mærke konsekvenserne med det samme. Det er jo ikke fordi, jeg synes, at alle de skal begynde at spise lige så meget smør, som jeg gør. Men jeg tror, at de fleste mennesker kunne have gavn af at spise lidt mere fedt. I sidste ende så handler det om at finde ud af, hvad der fungerer for en selv. Og det kan godt være, at du skal spise lidt flere kulhydrater, end jeg skal. Eller at måske skal du endda spise mere smør. Så find din personlige diæt. Men helt klart overvej at tage lidt smør på maden. Det ændrer fuldstændig oplevelsen, vil jeg sige.